Hej, velkommen til. I dag der skal vi spille det her Mando's Bounty igen. Og jeg strugglede i går, og det gør jeg stadigvæk. Men, jeg vandt. Og hvordan vandt jeg? Det, altså lige så meget som jeg føler, jeg er blevet scammet, så den måde jeg vandt på, det er også lidt scam. Men det tager vi med. Jeg fik Umbrellaen. Endelig. Det er jeg så glad for. Den har jeg kæmpet meget for at blive snydt og alt sådan noget, så skide godt. Til gengæld, fucking lorte game mode. Altså, det er i hvert fald i solo. Det kan godt være, det er godt i duo og sådan nogle ting, det ved jeg ikke. Squats og sådan noget, fordi de der AI's hunters der med 300-400 liv. Det var det, jeg fandt ud af. Det er der også nogen af der er skrevet i går. Nu har jeg optaget det her, inden jeg lagt videoen ud. Det er sådan recordet lige efter. Eller et par timer efter, hvor jeg lige var faldet til ro igen. Det jeg sådan har fundet ud af, det er, at de der, det er egentlig meningen. Det står også her, at der er sådan specielt marked hunters med high tier loot. Kan man så en crossbow måske ikke high tier loot. Men ja, de er der, og de laser. Altså, det er ligesom de der Avogards. De deres aim er vanvittigt. Ikke så voldsomt som Mandalorian i det her. Han misser virkelig ikke. Det er voldsomt, det er voldsomt, det er voldsomt. Men yes. Enjoy the video. Hvorfor er han hvordan er han ikke der? Hvorfor er jeg Jeg får noget til at stikke væk. Det hedder det ikke, man stikker af. Og han har også 1 HP. God start, god start, god start. Positive vibes, positive vibes. Og igen 1 HP. Han døde så til gengæld. Så får han med mit target, og han... Nu må jeg masse matchen her. Okay. Let's match. Let's get it. Jeg klagede også over lige i går, at jeg synes virkelig, der mangler noget HP eller noget skjold. Altså, der kunne komme nogle flere airdrops, som så kun gav skjold, eller så kunne det være Siphon eller et eller andet. Ellers er det bare for random, hvem det er, der vinder fejlene. Eller fordi det er altid dem, der kommer til sidst, om man har minus HP. Lige det der HP på. Også skal poppe en stopper inden, tror jeg. What? Hvorfor er det han? Jeg skal så... Jeg bliver smadret altså, af alle. Han ser på sådan en mark. Du kan lige hans target lidt i død. Og så får han sådan en marker, hvor jeg er henne, og så kan han se præcis, hvor jeg sidder, og så one-shotter mig. Det var da i hovedet, for jeg havde 100 HP. Oh my fucking god. Lad mig nu tage det big shit. Jeg skal ikke have big, jeg skal have det der. Oh my fucking god. Ja, det er fint. De er citerende Firefly, som ikke kan samle noget op. Fordi de er der. De er ikke engang i nærheden af den. Men det er sgu lige meget. Åh, de har meget skjold igen. Det er bare det er sådan AIs med masser af skjold. Jeg ved ikke, hvorfor de har det, men det har de. Det er voldsomt. Og voldsomt. Er det bare dem, der spawner med det? Og så hvis man nakker dem, så er man heldig ved at få det, eller hvad? Måske. Jeg ved det ikke helt. Ja, det er sådan nogle røde prikker. Er det bare AIs? Det er bare sådan... Jeg tror, det er det, der er mening med det. Ja, for der er sådan nogle deroppe. Det er bare blevet en big pump. Ja, så er der en rapid. Okay. Så det er dem, de der røde prikker der har dem. Og de rammer fandme godt. Holy. Mate. Det ligner mig at æde min topper til en Jo, ikke det vel. Nå, jeg har smidt min AR selvfølgelig. Ja, det var... What? De er jo syge i hovedet. Altså, sådan virkelig.
Okay, det er ikke ham fra før, er det? Jo, det går, det er det. Nej, det er det ikke. Okay. Mate. Det er nære i det her, man tror bare, han er meget gammel igen. Jeg tror, han er ligeglad. Jeg tror bare, han skal ind. Ja, ja. Er du sød eller hvad? Jeg sagde, er du sød eller hvad? Så kommer han jo nok igen, fordi... Hvad er det ikke en... Det... ikke en AI eller hvad? Jeg forstår ikke det her. Jeg forstår det virkelig ikke. Jeg ved bare, der er sådan en derovre nu, og der er en der. Og jeg har... meget lidt liv. Okay, det der med... Wait, der var en der... Jeg synes, det der med, at enemy er close til at vinde det der kæmpe scam, fordi der, han havde en sådan en lille smule point mere end mig. Men så vinder han lige pludselig alligevel. Det her game mode, det er fucked. Altså, virkelig. Og, ja, virkelig, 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 virkelig random. Det er du helt såret? Ja, ja, ja. Der er en, der har brugt reglerne. Ja. Der er sådan en trick til, at man kan snyde med det der. Ved at skifte sådan til noget bestemt farve og sådan noget. Det er ikke noget til at vise, fordi... Jeg vil helst ikke have flere gør det. Det er pisse der, de gør. Der er en grund til, at de ligesom er blevet fjernet den funktion, og så folk de gør det alligevel. Okay. Men jeg tror, jeg prøver at lande et eller andet lortested, og så håber på, at der er en af de der AI, så der var et godt våben til mig. Ah, sådan en. Det gør fandme ondt. Hvis jeg lige nakker ham, så bliver jeg snipet ham. Det var en øje. For så er der en der! What? Og han smadrede mig bare insta. Super, så tager jeg den der frem. Det er da fedt. Det er jo lige det, jeg har lyst til. Træner med min shotgun i hånden, så popper den automatisk over på den der. Hvordan man går og griner mig? Wait, her var med i det andet game også. What the fuck is this? Jeg forstår virkelig ingenting, altså. Ja, det er fucking random. Fuck, der er mange. Og fuck alle det sådan nogle, der bare er editor og alle mulige lort. Det er voldsomt. Jeg prøver bare at sidde her og chille lidt. Så er det helt stille og roligt, men det får jeg ikke lov til. Der kommer der ikke mere nu. Hvad skal han da der? Er det en dem? Er det en dem? Nej! Kan jeg godt gå dem? Men nok nej. Og det jeg får... Ja, det er min. Og han har ekstra skjold. Hvorfor har jeg forstår det ikke. De kan sidde hele tiden, men... Jeg har aldrig noget, altså jeg har sådan nogle, jeg har nogle tidligere, så havde nogle minis, men når der kommer team, altså der, jeg tror der har været 10 mander forbi mig nede i den der dumme, altså. Hvordan? Jeg gjorde det bare i solo, det er så fucking skuffet. Men det er virkelig, virkelig, virkelig slemt. Wow, nu er jeg på 400. Let's go.
Nej, lad være. Jeg vender ikke en heal off her. Men jeg vil have den fucking dumme paraply om, altså... Oh my god. Det er skuft. Jeg vil gerne lige have, I skriver ned i kommentarerne. Jeg er faktisk nysgerrig. Hvor mange af jer har fået paraplyen? Og hvis jeg har fået paraplyen, er det så i solo, eller er det i trio-squads? For jeg tror, måske det er nemmere der. Når man er mere blandt de der AIs, der har så meget liv. Når, der man flere til at tage dem ud, og får bare en. Fordi de har en eller anden form for aimhack. Det har de virkelig. De rammer alt for godt. Så er han væk. Nej, det er han ikke. Nu er han væk. Og det er en de der igen, eller hvad? Nej, det er det ikke. What? Oh my fucking god, jeg hader det her. Og nu er den bare øje på mig, ham der. What the fuck? Det var en af de der fucking AIs. Jeg synes, at LeBron og Crossbow selvfølgelig. De har bare alle mulige random våben. Lille vær, mate, jamen. Selvfølgelig headshotter han mig. Hvorfor de, why not? Altså, de er forfærdelige. De har altså virkelig aimhack. Det er sådan noget. What? Altså, det får mig virkelig til det her gamespil. Det er helt vildt. Nej, hvor den anden, der fik ham. Igen så tæt på. Oh my god. Det der skud også til at ramme os, tror jeg. Ej. Denied på målstregen. Igen. Det har jeg prøvet et par gange efterhånden. Du tramper, mate. Nå, det er der, duelisene kommer fra os. Det er dårligt, Mandalorian egentlig også gør, ikke? Tror jeg. Tre boogie bombs. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Det er måske dumt, men... Nu prøver vi. Og det er selvfølgelig de der AIs her. Jo. Ja, det var det engang. Det var bare en, der bare skulle ind. Oh my fucking god. Nej, så rammer han kun 75. Oh my fucking god. Det var sgu da i hovedet, det der. Jeg tror måske, de har det samme hver gang. Jeg har set på ham, jeg har set ham, der havde det der flere gange. Den der SMG, han... En gang smækker mig med noget salt. Hvem nakker jeg, der havde en Big Pop? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Jeg vil gerne vide det. Ja, det er så ikke i dag. Det var i går, jeg gjorde det. Nakker en eller anden og fik en Big Pop.
Jeg er ret sikker på, når jeg tænker over, at det var ham der. Lama, mand. Det er ikke ham der i hvert fald. Hvad er han? Big Tech og Doolies. Okay. Jeg er også sikker på, ja, det var ham der DJ Yonder. Bare uden... Hvad hedder det? Uden... Åh, det er snakke med. Uden masken på der. Åh, nej. Det er ikke godt, det her. Der er lidt for mange af dem nu, synes jeg. Må jeg til at fortryde det her? Højst sandsynligt. Ja, det gør. Ah, der er ikke nogen af dem, der jeg lige tænker. Ja. Det er vanvittigt spændende. Jeg fortryder mit valg. Jeg skulle ikke gøre det der. Jeg vil også bare lade mig dø. Og så ikke spille mit liv på det, eller mit healing på det her, når jeg ikke har mere. Hun skulle bare have den mini. Det er Mando, det der, det tror jeg, det er. Det er heller ikke ham. Hvor fanden sådan, så han sidder nede under en kone i stedet, eller? Nu går ham her selvfølgelig for mig. Okay, Mandalorian. Chill out, jeg er ikke nummer... Jo, det er han. Ja, yeah. Af for søren. Andrian. Super. Så... yes. Hello, buddy. Du løber bare den der vej. Det er super duper. Så går jeg lige herover. Nah. Ved du hvad? Hvorfor står der Bounty Royale? Ej, jeg har ikke... Nå, det er fordi jeg var den sidste... Der var mig og en anden tilbage. Og Mandalorian, han er... Oh, kæft. Tusind tak, mate. Ej, kom her. Kom her. Knuckles på den. Okay, så jeg... I går havde jeg ham i dag, der... tusind tak. Altså, han mister ikke skud. Altså, prøv at se. Det er voldsomt. Holy fucking shit. Jamen, du er sgu dejlig. Jeg går lige der. Tak. Lad det ikke... Jamen, nu er det politiserende. Så gik jeg sådan helt over sådan, ej, ikke nu igen. Så vinder jeg for det. Kæmpe fortjent. Ej, aldrig har jeg hadet et game mode så meget. Hold da kæft. Eskar Umbrella, den er ikke sådan, er den mega fed? Den er nok ikke, men altså. Jeg synes, den her fortjent. Kæmpe fortjent. Equip, yes. Ej, det er godt. Lækkert. Vi ser den sådan... Ja, den er jo en meget sådan... Ganske fin. Endelig. Efter at jeg er blevet mobbet af Mandalorian og af AIs og... Bare fuck på... Altså sådan lige på nippet til at vinde flere gange. Så er det simpelthen den her, der gør det. Mandalorian. My man. Åh, ja. Hvis du kunne lide den her video, det kunne jeg. Fordi nu er jeg godt, nu er jeg godt humør. Hold da kæft. Så smid meget gerne like, abonner på kanalen, det vil så kæmpe stor pris på. Og så må bare en rigtig god dag. Hej.